Hej og velkommen herind på Wicked Mantis. Husk at like og følg mig, så I kan blive del af Wicked Mantis Crew. Ja, sidst jeg lavede video i dag, det var på TikTok, og der lavede jeg denne her, eller de her, med de der Beovejs cup snacks, snack cups. Ja, og det lavede jeg, og så tænker jeg, hvorfor ikke fortsætte for hvad jeg slap? Så jeg skal lave nogle nye, med den her gang er det med knor, og det er ikke reklame, jeg skal i gang med. Så lad os gå i gang. Den første er Napoli. Knors Napoli. Som I godt kan høre, er i gang med at koge noget vand. Bacon and onions. Cremet pesto. Bolognese. Og sidst, men ikke mindst, carbonara. Så, I skal lave de her fem varianter, jeg har på bordet her. Og det bliver rigtig, rigtig nice. Og jeg synes, vi skal tage på i gang. Jeg er ved at koge vand op. Og det skal bare hældes i. Jamen, så skal det bare hældes vand i. Sådan. Woo! Jeg har virkelig brugt rigtig mange gafler i dag. Det må jeg sige. Det er... Jeg kommer til at bruge rigtig mange gafler. Jeg tror, jeg har glemt én ting. Og jeg skal lægge låg på, men... jeg tror ikke, det gør så meget. Ja, det er så min rækkefølge, jeg starter med. Også fordi, at jeg starter med det. Og slutter med det. Carbonara er min favorit. Men sidste video på TikTok, der var min carbonara i Bill White's snack cup anden plads. Og der vandt bolognesen, eller lasagnen faktisk, førstepladsen. Og mac and cheese, der vandt som min tredje plads. Så lad os gå i gang. Skål! Den smager ligesom den der lasagne. Lige før. Og det er ingen reklame, det her. Det der, jeg har købt for min egen lommepenge. Og det er ikke nogen sponsor for Superbrugsen. Så skål igen. Og så kommer vi til nummer to. Bacon and onion. Så er det bacon and onions tur. Skål! Og det ligner sådan kartoffelmos med bacon og løg. Det er det, tror jeg også, det er. Smager lidt af underligt. Det smager ligesom bålmad, sådan noget, men ude på en bondegård. Okay. Det er sådan lidt saltet af jer. Okay. Men ikke så dårligt. Ikke så dårligt. Og så tager vi Napoli! Skål!
Det er ikke lige min favorit. Jeg kan godt lide Napoli, men den har lidt kunstig smag. Den smager lidt af tomat, men også noget lidt kunstigt. Prøv lige igen. Det kan være, at min smagsløg er blevet lidt forvirret med alle de her de to, jeg har smagt indtil videre. Jeg tager lige noget drikke imens. Den ryger i bunden indtil videre. Ikke helt sådan. Men lad os gå videre til næste. Og så har vi creamed pesto. Så det glæder mig til. Så skål. Den er okay. Den kommer nok på en tredje plads, hvor at Napoli kommer på en fjerde plads. Ja. Men ellers okay. Ikke så meget smag, men det er okay. Smager også okay, men den er på en tredje plads. Og sidst, men ikke mindst, min favorit, carbonara. Så, skål! Den er god. Den kommer nok på en anden plads. Jeg tror, at kartoffelmosens onion og bacon, den overhaler måske lidt. Måske. Ja. Så. Ja, så skulle jeg prøve lige at smage ordentligt igennem en gang til. Og carbonaren overhaler en lille smule med bacon og onion. Så førstepladsen, andenpladsen med bacon og onion, tredjepladsen med bolognese, fjerdepladsen creamy pesto, og den sidste plads er Napoli. De var alle sammen fantastisk gode, men jeg synes næsten de to sidste var ikke helt min favorit. Men de tre, de var sådan lidt svære at hvor de skulle hen. Men carbonara vand, og det er jeg egentlig glad for, fordi jeg elsker carbonara. Så det er fedt. Ja, jeg kan lige så godt spise det op. Det skal jo ikke bare smides ud, vel? Det går jo madspild, så jeg bliver nødt til at spise det op, jo. Men jeg vil sige tusind tak, fordi I så den her video. Husk og like og følg mig, så I kan blive delt af Rig Mands Crew. Der kommer en bonus. Jeg har lige tænkt, der skal komme en bonus. I skal se den video, jeg laver på TikTok. Synes du ikke, det var fedt? Jeg tager den video, jeg laver med TikTok med de der Beowise's cup snacks. Så det synes jeg. Til vi ses igen. Hej hej. Hej og velkommen ind på Wicked Mantis. Husk og like og følg mig, så I kan blive del af Wicked Mantis Crew. Ja, jeg skal have min frokost i dag, og jeg tænkte, jeg skulle lave noget på TikTok. Og det er nogle tre varianter.
fra Bevrejs, og vi har kun det begrænsede, vi kan lave. Så det er snackpot lasagne. Det er snackpot, eller snack cup mac and cheese. Og det er snack cup carbonara. Så det synes jeg, vil gå i gang. Jeg ved ikke, om jeg når at lave så meget med at forberede det og det. Men det der står i hvert fald, at man kan rive toppen. Tryk siderne, så bliver tynd kop. Og så tilsæt kogende flydende vand, eller kogende vand ned i til kanten. Og så rører grundigt, og så det er det. Så det synes jeg, vi skulle gå i gang. Og mens så går i gang med, der er vand. Tænder den, sætter den på. Og så står jeg og skal rive toppen her. Og jeg gør det kun på en af dem, for jeg ved ikke, hvor meget tid jeg får, hvis jeg gør det på dem alle sammen. Så. Og så tryk til siden. Så. Så er det en kop. Ideal. Og så står der bare til at kogende vand. Og så rører grundigt, og så er det klar til at spise. Ja. Gjort. Med alle sammen, og vi starter den med lasagne. Jeg er lidt bange for, at det vil. Og jeg ved ikke, hvor langt, hvor meget den skal op i. Cirka den med kanten, hvor jeg kan se, det er cirka her. Og mac and cheese. Der skulle ikke være nok til den sidste. Så må jeg lave noget nys. I mellemtiden så rører jeg lige dem her rundt, som som er kommet ud af vand. Og så blev det til den sidste her. Der, tror jeg. Det er lidt svært at se, fordi der er ikke en streg indvendig. Så nu rører jeg også den sidste rundt. Så. Der er meget plastik og folie, de bruger til det her. Det er ikke meningen, at man skal finde på en anden løsning på genanvendelse. Jeg tror, det er genanvendt pap eller sådan noget. Så nu er vi snart klar til at spise. Eller jeg skal være klar til at spise. Så nu vil jeg prøve den første, og det er med lasagne style. Klar på 5 minutter. Så det går jeg i gang med. Jeg skal lige være sikker på, hvad det er. Se, hvor godt det ser ud. Man kan se det. Rigtig, rigtig lækkert. Så, lad os se. Og lige tilbage. Det er faktisk rigtig godt. Det smager ligesom, man får lasagne. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at putte lidt for meget vand i. Fordi jeg kunne ikke rigtig se det, hvor jeg lige helt præcis ramte, men men ellers er det fint nok, vandet skal også lige dampe væk, så. En god frokost. Det kan klart anbefale, synes jeg. Og ja, det er ingen reklame det her. Ingen reklame, det skal jeg lige huske at sige, fordi at TikTok og YouTube har med, at hvis man reklamerer noget, så skal man være sikker på, at så kontakte selv min butik, om jeg har reklameret det her. Men jeg købte det i Superbrugsen i Kolding, men ingen reklame. Det er bare noget, jeg selv har købt og vil prøve. Så prøver vi mac and cheese, og se hvor godt det bliver. Det smager faktisk godt. Men måske har jeg kommet til at putte lige en squeeze mere vand end. Det er lidt tyndt. Måske skulle jeg faktisk bare holde mig lidt længere under. Så jeg kunne ikke rigtig se det, men det smager faktisk rigtig godt. Og ingen reklame for det her. Det er ingen af varerne, som jeg laver videoer af det her.
Øj, det er godt. Det er super lækkert, det her. Hvis man ikke lige har, man har lige en travl dag, og man skal nå at komme på arbejde, så er det en god løsning, det her. Mm. Skål. Jeg ved ikke, hvor meget jeg lige kan vise jer her, men hvad ser det ud? Rigtig lækker. Mm. Det er lige, hvis man skal holde en kort pause eller sådan noget, så kan man lige tage sådan en. Og på arbejdspladser, skoler, hvis man må i det der i skolen, tage sådan noget med. Eller et eller andet, og hvor det lige skal gå lidt tjep, så er det en god løsning. Så er den sidste. Carbonara. Og det er bare lidt svært at få det sidste op, så jeg kommer til at spille. Og skål. Smager godt. Mm. Teksturen ser sådan her ud. Oh, det er ikke så nemt. Se det. Rigtig, rigtig lækkert. Så. Mm. Jeg skal på arbejde bagefter, og lige her om en 20 minutters tid skal jeg cykle på arbejde. Så. Det her er en god løsning. Hvis man lige har lavet nogle videoer, og man så skal lige have noget frokost, og man lige så tidsplanen, oh shit, jeg skal snart på arbejde. Så er det en hurtig løsning. Ellers er en god robotsmad også rigtig godt. Det er måske også lidt mere sundere. Så har man smagt alle de her varianter. Og jeg må ellers sige, at jeg er en carbonara-elsker. Men jeg vil sige, at lasagnen kommer som nummer første plads. Så kommer spaghetti carbonara. Og så kommer mac and cheese. Ja, jeg vil sige det der, men den har lidt mere smag, vil jeg sige. Selvom jeg er stor carbonara-elsker. Men den her kommer som nummer 1. Og så kommer spaghetti carbonara nummer 2. Og så kommer mac and cheese som nummer 3. Og jeg skal lige lave en fed thumbnail, om jeg kan gøre det. Det kan jeg ikke. Kan jeg det? Kan jeg det? Nej, det kan jeg ikke. Ikke med skærne ovenpå. Så. Ja, det bliver lidt bedre det her. Så. Så. Så nice. Så nu er jeg smut på arbejde. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så den her video. Husk. Og like. Og følg mig, så I kan blive det af Wicked Mantis Crew. Til vi ses igen, når jeg næste gang laver live eller et eller andet. Så hej hej, skønne mennesker.